har ikke engang bil i søndag. Jeg skal på Muscle Beach i weekenden, og jeg glæder mig. Ses vi på søndag til Muscle Beach. Jeg er klar. Hej, jeg hedder Nadia. Kom og vær med på mit løbehold både på lørdag og på søndag. Vi skal først bruge Muscle Beach, og bagefter skal vi ud og få nogle kilometer af benene. Husk, vi skal alle sammen på Muskelben i morgen kl. 10. Vi skal også til Muscle Beach i Frederiksværk. Stop. All go to Muscle Beach. Hvad med jer, Nutrimino, Nokko, Rich Arnold, Simple Chocolate? Skal I også på Muscle Beach i weekenden? Synes I ikke, I siger så meget? Er I blevet lidt mundlamme? Hvad siger I? Er det fordi, I får besøg? Performance Way. De skal også på Muscle Beach. Udmærket. Dejligt. Jamen, vi ses. Vi er på vej til Muscle Beach! Så skal vi kun sove en gang. I morgen, lørdag og søndag, faktisk hele weekenden, der er premiere på Muscle Beach heroppe på Frederiksværk Motionscenter. Og der skal vi simpelthen indvie det her dejlige område. Nu kan vi jo ikke komme derind, fordi der stadig er låst. Jeg ved ikke, hvem der har nøglerne. Håber, vi finder dem til i morgen. Men ellers så har vi jo her et komplet udendørs træningscenter. Det bliver helt forrygende. Håber, vi ses.